hedder Emma Martini. Jeg elsker at lave lækker, sund mad og være kreativ i køkkenet. Jeg er ved at lave nogle kandiserede nødder til min mor. Det er nemlig snart morsdag, og jeg tænker, at i år der vil jeg ikke bare give hende en blomsterbuket. Der vil jeg lave lidt forskellige søde sager, fordi min mor hun har en mega sød tand. Til de her nødder, der skal jeg have pisket en æggehvide. Vi er ved at have en rigtig fin konsistens her. En lille smule vaniljepulver og en lille smule salt også. Så skal vi have noget sukker i os, og jeg bruger kokosukker, som er sådan lidt et sundere alternativ til almindelig sukker. Så skal vi have det her i rimelig hurtigt, nødderne her, inden at blandingen når at blive sådan helt flad. Og der tager jeg ellers bare og vender nødderne rundt, så fordeler jeg dem rundt. Min mor hun er så sød, hun havde spurgt, om hun ikke skulle strikke nogle karklud til os, og så havde jeg sagt, at det kunne være lækkert med sådan, måske sådan lidt en grøn, sådan græsgrøn, støvet grøn farve. Og det fortolkede hun så til det her. Så vi har limegrønne karklud her i vores køkken, men jeg er rigtig, rigtig glad for dem, fordi jeg ligesom kender tanken bag. Således. Så skal vi have lavet de her smukke, smukke æblerose tærter. Og til bunden, der skal jeg bruge nogle havregryn, som ryger i min foodprocessor her. Så skal vi have nogle dadler i. Så skal vi også have nogle cashewnødder i. Konsistensen, som man går efter, det er, at man sådan kan mose det sammen med hænderne. I cremen her, der skal jeg have nogle cashewnødder i. Og dem har jeg ladt stå over natten og udbløde. Så skal jeg have noget æblemos i os. Så skal vi se, om jeg kan få åbnet den her. Så det gør det kan et trick. Det er det der med at lige få noget luft ind i den. Det virker. Bare lige et øjeblik. Her den går. Find en skarp genstand og stik den op der et eller andet sted. Yes. Og når du hører den der lyd, så bliver man glad, for så kan man nemlig åbn den. Og der skal vi bruge en deciliter. Og så skal vi have noget kokosolie i os. Og der tror jeg, er så heldig, at jeg har et glas, der allerede er åbnet. Og der skal vi også bruge en deciliter. Kom lige derned. Så er det sidste, vi mangler bare en lille smule vaniljepulver. Så tilsætter jeg også en lille smule ahornsirup. Jeg smager lige, at den er tilpas sød. Smager super godt. Så skal vi have fyldt det over i de her bunde, som vi lavede tidligere. Så skal vi have skåret nogle æbler ud. Og dem skal vi have skåret i nogle helt, helt tynde skiver. Så er vi klar til det sjove. Nu skal vi til at lave æbleroserne. Jeg plejer sådan at tage den midterste og rulle den lidt sammen, så man får, eller folde den sammen, så man får det, sådan, det inderste nærmest af en rose. Og så plopper jeg det bare ned i midten af en tærte, så bliver den sådan holdt lidt på plads der. Så er mine æbleroser færdige. Så skal jeg bare pakke tingene i kurven her, og så er den klar til at blive sendt afsted mod min mor. Jeg håber, at I alle sammen får en rigtig dejlig morsdag.